Hej alle sammen og velkommen til den her video. Det er ved også i Boy break her, og i dag guys, skal vi simpelthen tjekke et Lego Marvel Studios Spider-Man No Way Home sæt ud. Eller et Lego Spider-Man Far From Home-sæt. Altså, den her scene passer til Far From Home. Men de kalder det No Way Home. Jeg forstår ikke helt, hvorfor. Men det er også lige meget. Men i hvert fald, det Lego Spider-Man-sæt, vi simpelthen tjekker ud i dag, guys, er simpelthen sæt nummer 76184. Spider-Man vs. Mysterious Drone Attack. Det her, det er simpelthen et 4-plus-sæt. Man får simpelthen tre minifruer med. Man får simpelthen 73 klodser med. Og så koster det her sæt simpelthen 180 kroner inde på Legos hjemmeside. Lad os tjekke det her sæt ud, guys. Så det første, vi starter med at tjekke ud, guys, er simpelthen selve boksen. Så på selve boksen står der simpelthen Lego Spider-Man, eller Lego Marvel Studios Spider-Man No Way Home. Og ja, så har vi noget rimelig cool boksart med sådan her en guldstrip, så det er rimelig fedt. Og så står der, at det her sæt er inspireret af Spider-Man Far From Home. Det er sådan lidt mærkeligt, at de skriver det og ikke bare kalder det et Far From Home-sæt. Jeg forstår det ikke rigtigt. Men i hvert fald øh, er det sådan, det er. Så herom på siden har vi simpelthen Spider-Man i det her suit, han øh, kommer til at på i no way home, eller har på i no way home. Jeg har ikke set filmen endnu, så bare roligt jeg skal nok. lade være med spoil. Så har vi et Spider-Man logo hernede, så kan vi se figurerne. Og ja det er bare det klassiske øh, Marvel øh, boksart så øh, så ja. Der er også noget boxart her på siden. Der står også Lego. Og ja, så kan vi se alt det, man får med i selve sættet. Og sådan, at det er nemt at bygge det Fordi igen, det her, det er et 4 plus sæt. Så ja, det, der kommer til at være mange store pieces og sådan nogle, øh, ja, prints og sådan lidt. Men jeg synes stadig, at det er et rigtig, rigtig fedt sæt. Især på grund af den her Spider-Man øh, figur i det her sorte øh, suit. Så øh, ja, men i hvert fald, jeg tror, det var alt for boxartet. Lad os tjekke selve bævlet ud. Så her er de to bøvl, simpelthen. Så man får simpelthen sådan her en ø, politibil af en art med, eller en bil, Og så får man simpelthen en af Mysterious Drones med. Og ja, jeg kan virkelig godt lide dronen, så jeg tænker, at vi starter med den. Så ø, den her drone er virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Den ser bare virkelig, virkelig fed ud, og den ligner rigtig, rigtig godt Mysterious Drones. Den er måske lidt forstå om, men altså igen, det her det er et 4 plus sæt, så ja, det er sådan det er med 4 plus sæt der er et print her til en skærm så har vi noget, der skal ligne nogle guns og sådan lidt, og ja, så er der faktisk også en play feature med den her drone så man får simpelthen sådan her nogle grønne med, og dem kan man simpelthen putte ind sådan her bag i ved dronen man skal bare lige presse og så kan man simpelthen, ja, skyde med dem nu skal jeg lige prøve det igen så man stikker den her i Nå, nu skulle den bare helt ud. Man putter i hvert fald den her i, og så, ja, så kan den skyde. Se, den fløj helt derhen. Det er sådan lidt svært at vise på kamera, men den kan i hvert fald skyde øh, med de her runde øh, pieces. Så det er virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Den har øh, ja, nogle grønne lys og sådan lidt her. Og jeg synes faktisk, at den er virkelig, virkelig cool, den her drone, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg kan virkelig godt lide den her play-feature med, at man sådan kan skyde med den. Så ja, det kan jeg virkelig godt lide. Så har vi også selve øh, den her bil her, som I kan se, og ja, den er også virkelig, virkelig cool, der er et print her foran, som jeg virkelig, virkelig øh, godt kan lide, det, det er jeg især godt kan lide ved 4 Plus-sets, det er nok øh, printene, øh, så ja, men i hvert fald ser den her politibil eller civilbil virkelig cool ud, om ja, den bruger det her 4-plus piece, så man ikke sådan skal bygge så meget, men det synes jeg er okay. Så er der sådan en ting om bagpå, hvor man kan holde fast, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvorfor det er om bagpå. Jeg ved ikke, om man skal sætte Spiderman-spind fast, men det er der. Så har vi også nogle lygter, og så øh, er der to clips, hvor man i brugsanvisningen viser de, at man kan sætte den ikke flyve i skåns. Så er der et ret, og ja, så kan man simpelthen have en minifigur enten siddende eller stående, og så er der også noget Ja, lysen øh, øh, ly, udrykning-agtigt. Så ja selve bøvsene er rigtig, rigtig fine i det her sæt. Men highlightet i sættet er nok minifigurerne. Så vi starter simpelthen med at tjekke den minifigur, der er highlightet i det her sæt. Og det er simpelthen Spider-Man i det her black suit. Jeg kan ikke helt huske, hvad det præcis hedder. Men det er i hvert fald Spider-Man i det her black suit for Uh, far From Home. Nu skulle jeg lige til at sige No Way Home, men Far From Home og oh, No Way Home faktisk, fordi det her suit er sult også med i No Way Home. Men I ved, hvad jeg mener. I hvert fald er uh, den her minifigur helt eksklusiv til det her sæt. Det her, det er simpelthen indtil videre det eneste sæt, hvor man kan få ham i det her suit. Så ja, det er rimelig sindssygt, hvis jeg selv skulle sige det. Og jeg synes også, det uh, var lidt mærkeligt, at The No Way Home kom ud. Så lavede de en masse sæt til øh, selve filmen, men de lavede aldrig det her suit som en minifigur, men nu har de simpelthen gjort det, og ja, så tror også, der er nogle fans, der er lidt sure over, at man kun kan få ham i øh, det her sæt, men man kan så sige, at det her sæt er rimelig billigt, så jeg vil sige, at det er okay, men i hvert fald har den her minifigur nogle rigtig, rigtig cool prints, hvis jeg selv skulle sige det, og ja, det her den her minifigur ligner virkelig godt suitet. Selve ansigtet er det samme ansigt, som de brugte til Zombie Spider-Man Hunter for Lego Disney Plus, eller Lego Marvel Disney Plus uh, CMF-serien. Så uh, ja, det er så altså ikke eksklusivt, men det er helt okay. Det ser virkelig, virkelig cool ud ansigtet. Og ja, der er også noget printing her om bagpå, også om bag på ansigtet. Og så har den her minifigur Duo Molded Lakes. Og um, ja, som accessory har Spider-Man selvfølgelig noget spin, som man altid har, så man får simpelthen det her piece med, og så sådan her et ræb af spinden. Nu er det simpelthen blevet tid til at tjekke Mysterio ud, og det her det er simpelthen en Mysterio, der er helt eksklusiv til det her sæt. I hvert fald er øh, ja, printingen helt ny på hans bryst, Og ja, jeg vil sige, at han er helt eksklusiv til det her sæt, og det er ikke helt den samme Mysterio som i de andre øh, Far From Home sæt, vi så for nogle år siden. Øh, der er lidt forskel her på printing på brystet. Altså, der er lidt mere guld, tror jeg, og jeg kan virkelig godt lide den her Mysterio. Jeg ved ikke helt om jeg bedre kan lide faktisk den gamle. Jeg kan ikke helt finde ud af det. Jeg har ikke lige den gamle på mig, så jeg kan ikke rigtig lige lave en comparison. Men i hvert fald er den her figur rigtig, rigtig cool. Som accessory har han en diamant, og så har han sådan her en walkie-talkie med en tavle på, der har et print. Og det skal sådan ligne, at han kan styre dronerne på den måde. Så har han simpelthen en lille kappe så bruger han simpelthen det her bubble piece her, og nedenunder har han bare et blåt ansigt, men han bruger i hvert fald det her øh, bubble piece, hvis I aldrig har set det, og så nedenunder igen har han et blåt ansigt. Så har han simpelthen en kappe, men, og ja, nedenunder kappen er der også nogle cool prints, det er simpelthen sådan en kappe i lille. Og ja, og, og synes jeg synes også, at den her Mysterio minifigur er rigtig, rigtig cool. Nu er det blevet tid til at tjekke den sidste minifigur ud, som simpelthen er Nick Fury ham selv. Og uh, ja, den her Nick Fury minifigur er overhovedet ikke eksklusiv til det her sæt. Man uh, kan faktisk få ham i et uh, par sæt, eller... Han har været ude i et par sets, hvis jeg selv skulle sige det. Så øh, ja, han er også ude i, øh, i årets øh, LEGO julekalender, Marvel julekalender. Så ja, han er virkelig ikke særlig svær at få fat i. Men jeg har faktisk ikke en Nick Fury figur, så jeg synes, han er virkelig, virkelig cool. Så som accessories har han de her to guns, som jeg også så på bilen. De er sådan en lille smule mærkelige, hvis jeg selv skulle sige det. Ja, de passer ikke så godt øh, ind til Marvel-universet. Nu skal jeg lige sætte dem på igen. De ligner sådan lidt mere sådan her nu. Gunster, der kunne være med i Star Wars, så det er måske lidt mærkeligt, men det er okay, hvis jeg selv skulle sige det. Han har nogle virkelig, virkelig fede prints, og hans ansigt er også virkelig, virkelig cool, hvis jeg selv skulle sige det. Han har egentlig bare det her shield outfit på. Hans ben er bare sådan her nogle Carlo Venn-ben, de er rimelig basic, og ja, han har også lidt printing her om bag på sit ansigt og om bag på ryggen. Så ja, det eneste, jeg ikke så godt kan lide ved den her figur, er måske, at de ikke har lavet printing her med hans. Øh, ja, den her klap for øjet har de ikke sådan lavet pynting hele vejen rundt om ansigtet. Det er lidt ærgerligt, men ja, det er sådan en lille ting, så det er lidt ligegyldigt. Overhovedet kan jeg rigtig, rigtig godt lide den her Nick Fury minifigur. Nu er det blevet tid til at tale om valueen. Så valueen er ikke helt vidunderlig. Den er jo okay, hvis jeg selv skulle sige det. Så value'en er aldrig særlig god i 4 plus sets. I hvert fald piece for part ratio er ikke særlig god, fordi det her sæt koster 180 kroner, og du får kun 73 klodser med, og det er virkelig ikke særlig god piece for part ratio, hvis, hvis jeg selv skulle sige det. Altså, hvis I ikke ved, hvad piece for part ratio er, så er det sådan, at det er godt, hvis prisen og piece counten passer sammen, altså hvor mange klodser der er i sættet, og prisen passer sammen. Det er godt, men når de ikke gør det, så er det ikke så godt. Og ja, det kan I godt høre af 180 og 73, det passer ikke rigtig sammen. Så. Ja, men grund til sættet så til gengæld er dyre, det er fordi, der er nogle meget, meget større pieces med i det her sæt. For eksempel har vi hele det her piece, som er sådan, ja, den her lastbil, og der er også, ja, der er bare Store pieces, hvis jeg selv skulle sige det, og ja, det er det, det, gør, at de her sæt bliver lidt øh, ja dyre. Men på en måde kan jeg stadig godt anbefale det her sæt, fordi minifigurerne er bare ved underlige fede i det her sæt. Du får både en helt eksklusiv, mega, mega fed Spiderman figur med, så får du en virkelig fed Mysterio-figur med, og ja, så får man også lige en bonus-figur med, som er Nick Fury, også en rigtig, rigtig cool figur, og Ja, bøvsen er også rimelig cool. Dronen kan jeg bedst lide. Den synes jeg er virkelig, virkelig fed. Og det er også fedt, at og der er den her play feature, hvor den kan sådan skyde dem her ud. Så ja, overhold kan jeg godt anbefale. Det er sæt, vil jeg sige. Altså sådan, ja, det er et, det er et fedt sæt, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide det. Så ja, hvis du især godt vil have det der spandermands-suit, så synes jeg bare, at bare, du skal købe det her sæt. Fordi jeg selv, hvis du kun tror, du kommer til at bruge Spidermand-figuren, så synes jeg, at det er ja, okay endda at købe det. Altså, jeg troede også kun, at jeg havde tænkt mig at bruge figuren, men jeg tror også, at jeg kommer til at bruge de her bævns, fordi de er rigtig, rigtig fede. Så ja, hvis du meget gerne vil have Spider-Man-figuren, og virkelig er ligeglad med de andre bævns, så køb ham på Bricklink. Men hvis du synes, at ser ok ud, så køb det her sæt, fordi det er faktisk rigtig, rigtig godt. Så det var simpelthen alt for den her video, guys. Jeg håber, hvor virkelig at I synes, det her review var sjovt at se. Jeg synes, den her video var rigtig, rigtig sjov at lave, som altid. Nu er selvfølgelig også smart den like-knap og subscribe til min kanal, hvis I ikke allerede er subscribet, fordi det støtter rigtig, rigtig meget mig. Og når I subscriber, får jeg lyst til at lave mere content til jer, guys, derude. Øh, hvis jeg lyder lidt mærkeligt, så er det fordi, jeg er en lille smule syg, slash forkølet. Så ja, det er derfor, men øh, ja, sådan er det. Men i hvert fald, øh, jeg håber, vi ses i næste video, og så vil jeg egentlig bare sige... Bye bye.